Christian, hvad er det, der sker her i dag? I dag er vi ude og male bøllebryderne på stadion, for at give det et mere personligt touch på hele Nordjyllands hjemmebane. Så for at folk får en følelse af at være mere en del af holdet og en del af stadion. Hvorfor er det fansen, der maler bølgebrøden her i dag? Jamen det er, som før sagt, at vi prøver at styrke sammenholdet mellem klub og fans. Vi vil gerne inkludere dem mere og bruge deres kompetencer. Vi har mange frivillige, der går utrolig mange timer, og som har lyst til at bruge meget tid på OB. Jeg synes, det er pisse fedt, at vi kan få lov til at komme ud og få malet stadion, og sådan, så vi selv kan sætte vores præg på det hele. Det synes jeg, det er et rigtig godt tiltag. Altså, jeg synes, det er fedt det der med, at vi får nogle klubfarver ind over. Hvad betyder sådan et arrangement som det her i dag? Jamen, det betyder rigtig meget, for vi kan godt lide, at stadion det bliver lidt mere rødt og hvidt, og det udstråler, at vi er fra Aalborg. Hvad tror du, du får en gruppe fans til at møde op sådan en fredag eftermiddag for at male bølgebrødene røde? Jamen, jeg tror, det er sammenhold herude, og at man egentlig godt kan lide at bare gå og hygge sig nu. Er der tilbudt en sodavand eller en øl, og så har folk det egentlig hyggeligt med at mødes, også uden for fodbold.